Hej og velkommen her til TDAJ. I dag der vil vi spille lidt League of Legends. Jeg vil lave en support, så man kan se, hvordan man spiller support. Supporting support. Jeg har valgt Taric, som er min main. Jeg spiller på en lille account, ikke min almindelige lige nu. Jeg spiller på Vest. Og jeg vil snakke lidt om, hvordan man har en god support, hvad det er for nogle ting, man skal huske at have styr på sådan noget. Jeg vil ikke køre et klassisk Taric support build. Jeg har på Masteries og Runes, der har jeg, der er mere defensiv, end jeg normalt vil være. Eller end de fleste er. Og lidt mere, end jeg selv vil være normalt. Jeg starter med at tage min stun selvfølgelig. Jeg tager warning item. Jeg tager ikke Relic Shield, jeg tager Ancient Coin. Det skal jeg nok lige forklare, hvorfor. Så tager jeg to mana potions. Og en health potion. Sådan. Hvis vi ikke spillede mod bots, så vil jeg gøre det anderledes. Jeg skal lige have ordnet med min opsætning her. Af en eller anden grund, så... Welcome to Summoner's Rift. Jeg kan ikke få lov at køre nedad. Det er lidt underligt. Jeg prøver lige at gøre sådan her. Ja, sådan der. Jeps, perfekt. Der var noget med en kant, den ikke kunne finde ud af. Nå, det var lige opsætning. Jeg vil prøve at spille som om, at jeg ikke spiller mod bots. Ja, nu går vores Kalista også lidt underligt. Jeg ved, om Kalista ikke har opdaget, at vi spiller mod bots. Det hjælper ikke noget at rende rundt derude, der kommer ikke noget. Selv hvis vi... spillede med en jungler. Ja. Jeg placerer mig i den her busk hernede til at starte med. Og når fjenden så kommer frem, hvis det var almindelige spillere, så vil jeg gå op og ward i den busk heroppe i den øverste del af busken. Med mit warding totem. Hvis vi ikke spillede mod bots, og min Mastery, som mine runes var sat helt rigtigt op, så vi har haft lidt flere penge. Og så havde jeg nok købt et ward i stedet for den, i stedet for health potion og den ene mana potion. Og hvis jeg havde haft de flere penge, så havde jeg købt to potions og mit ward. Sapphire for divinity. Så. Men det er ikke nødvendigt nu. Jeg vil heller ikke overdrive det. Så. Men nu kommer de ind i lanen, og så for at være sikker på, at der ikke kommer et early gank, så smider jeg den der. Ruby og så vil jeg sætte et almindeligt ward i enten den her busk eller den her busk, alt efter hvor offensiv eller defensiv modstanderen er. Så går jeg altid efter sådan er det sen. Fordi hvis vi stunner der, så er det sen. Og for hende slået ihjel, så slipper vi for en rigtig masse skade. Så ikke have hende inden for cirklen ved Silvia, selvfølgelig. Det ville være træls. Eller jeg kan lige stand, mand. Det er faktisk lidt i tvivl om. Jeg har ikke lige... Der skal jeg lige sove der. Og så næste gang, vi får fat i den der Caitlyn, så hun ved... Kom så, Kalista, kom med ned. Nej, okay, Kalista, jeg har ikke lyst til at... slås. Det er lidt træls. Det er ligesom, om Kalista er bange for, at jeg dør. Og det kan faktisk slå mig ihjel. Vi skal bare... Okay, jeg kalder den søndig. Nej, der sker sådan noget. Det var bare TV, der lige drillede der, ikke? Hvad er der i vejen, skat? Det var flot. Så har du selv lige klaret det. Nå. Ja, alle tre syg. Tak, Kalista. Det var godt nok lige flot. Men nu pinger vi her. Så stopper vi før tower range. Og normalt, når man ikke spiller bot game, så er der jo ikke en gul cirkel, men så ved man det fra, at spidsen af den der, det afgør tower range. Så jeg kan have min skærm der, og så er det en lille linje ned, så går man ikke i tower range.
Selvfølgelig kan man gå lidt længere ind for neden og lidt længere ind for over, men sådan der penge er de, vi går på. Sådan der fjerner hans arme. Kom så, Kalista. Kom så. Det kan jeg godt. Ja, og så har vi en heal til Kalista der, så det ikke går helt galt. Vi tager lidt mere shatter, så vi kan tage mere armor frem. Vi popper en mana potion. Det er næste ikke at lå helt lavt. Igen, hvis der skulle komme et gank. Havde det været spillere, og der havde været en jungler, så havde jeg været oppe og ward tidligere. Nok med et almindeligt ward den her gang. Men det er ikke nødvendigt. Så her der kører vi bare på at slå botsene hjem, fordi... Ja, det kan vi. Det næste, som I kan se, så prøver jeg hele tiden at stå imellem min ADC og min modstandere. Og det er selvfølgelig, fordi jeg er tank i support. Og jeg er melee, det vil sige nærkamp, så hvis jeg skal have en mulighed for at få assist, så er jeg nødt til at stå tættere på min ADC. Og på samme måde, når jeg står imellem min ADC og fjenden, så er der også en større sandsynlighed for, at de gør noget ved mig end min ADC. Sådan der, bare lige for at skade lidt, så popper vi en mana potion mere, og smider heal på Kalista, fordi det healer også mig selv, når jeg spiller tank. Så. Og som I kan se, så bruger jeg Exhaust og Flash. Flash er fordi, både fordi den kan engage og disengage, det vil sige, at jeg kan komme tæt ind på fjenden, eller jeg kan komme væk fra dem, hvis det bliver nødvendigt. Nu går jeg lige herom. Jeg har en idé om, at man ville kunne samle et kill op her. Sådan der. Og det er fordi, det er bot. En human vil aldrig gøre sådan der. De vil stille sig under tårnet og recall, eller gå hele vejen tilbage, så de faktisk vil slippe væk. Men det er problemet ved bots. De er ikke fantastiske. Så healer vi. Nu er det ved at være tid at skulle tilbage. Nu har jeg de her plus 1000, som jeg går efter. Det er ikke alle. Nogen vil sige mindre. Jeg sidder og spiller computer, Birk. Så det vil... Det er... Ja. Jeg spiller. Det er, jeg snakker, det er rigtigt. Det var lige min søn, der lige er lidt interesseret, så det må jeg lige finde. Ja. Vil du op og sidde? Det må du da gerne. Sådan. Lidt nervøs, ham der Kalista. Det burde ikke være nødvendigt. Men, ja, nu går ADC'en tilbage, så går jeg ikke tilbage nu. Så venter jeg lidt. Både fordi, vi vil ikke tage minions. Så hvis jeg kan få lidt penge på de minions, vi får slået ihjel, så er det rigtig godt. Sådan der. Minions hold their egg. Og her forsinker jeg Silja, men så kan vi måske nok begge to. Det kan godt nok, at jeg ikke kommer med. Nå, det havde ikke lige. Det var jeg ikke med på. Nå, ikke pille med mikrofonen. Nej, du må gerne gå over i sofaen, så. Jeg må jo få den så. Og det næste store spring, der kommer for supporten, der hvor vi ændrer spilstil næste gang, det er enten hvis vi mister vores tårn, eller hvis vi tager modstanderens tårn. Det er ligesom det, vi skal frem til som support. Andet, ikke? Så køber jeg Ninja Tabi, fordi armor er godt på Tarik, fordi vi giver ekstra skade. Ja, det hedder Ninja Tabi, det er rigtig skat. Og derudover så... med mere armor, så giver vores shatter også mere i skade, og vi fjerner mere armor fra fjenden. Ja, det er rigtigt, vi kan angribe mere, når vi har ninja tag. Og så skal vi prøve at se, om vi ikke kan få væltet et tårn. Ja. Supporten for en gang, som normalt ville jeg aldrig tage supporten først. Nu er det bot, og Cilian er en lidt ekstra træls support. Fordi den kan
han kan genopleve ADC, og derfor hvis vi kan slå ham ihjel først, og så på den måde sørge for, at han ikke kan genopleve ADC, når vi slår ham ihjel, så, eller hende ihjel i det her tilfælde, så er det rigtig, rigtig godt. From court. Godt. Og jeg har ikke noget imod at tage et enkelt tower hit eller to. Det er ikke et problem. Jeg har både min shatter og min heal. Så bliver vi lidt traps, fordi dem skal jeg det sen ikke gå i. Og det er 30 senere, hvis vi får skubbet tårnet, hvilket jeg håber. Jeg forklarer, hvad det er, jeg laver. Han er ikke helt overmodig, den der. Lad os se, om vi ikke kan få en stun ind. Åh, nu kan de stikke ind. Så er der ikke noget. Og så rykker vi herop. Så. Nu skal vi til at have ekstra mana. Hvis der går tilbage, det kunne jeg også godt, fordi de får ikke pushet helt tilbage til tårnet. Nå, men som sagt, så køber jeg Ancient Coin. Og det gør jeg, fordi i forhold til mine spiller, jeg er passiv. Jeg har ikke lyst til at rende rundt derude, fordi det gør, at min placering i forhold til min ADC kan blive forkert. Bare fordi jeg skal sørge for lidt guld. Derfor så kappede jeg de Ancient Coin, fordi jeg er fri for at gå efter. Det er rigtigt, jeg mister lidt heal, men jeg har min Q, så jeg synes ikke, det er værd. Derudover, så når vi får den opgraderet, så er den speedbonus, man får her, langt bedre end det ene skjold, man får fra... Ja, du maler sværet, det er rigtig flot. Så væk ind i systemet. Jeg kunne godt bruge den sådan set. Jeg tror sådan set, jeg har mere behov for den, end han har. Vi får lidt goodwill ved at give den til ham. Og det er heller ikke sådan, jeg mangler det. Og nu lige om lidt, så begynder vi at købe. Og så får vi mana regen for det her. Vi får også lidt ekstra. Så vi simpelthen kan trække den her op. Så slå Caitlyn ihjel. Slå Caitlyn ihjel. Ja, det er flot. Skal vi lige for en god ordens skyld skrive good job. Det er altså... En af supportens vigtigste roller er i virkeligheden at rose de andre og sørge for at få hold spillet til at fungere. Det er supporten, der skal have overblik over, hvad der sker på mappet og sørge for at få advaret folk. Selvfølgelig er det et holdspil, og alle skal gøre det. Men supporten har lidt bedre mulighed for. Nu forlader jeg min ADC, fordi hun har så meget at falde tilbage på, fordi vi har smadret tårnet. Det var det, jeg sagde. Nu ændrer spillestilen lidt. Så nu skal vi lige ned og have en heal på Yasuo her. Og så stopper vi her. Og det var lidt ærgerligt, at Yasuo kunne afgøre. Prøver vi lige at trække heatet væk fra Yasuo. Så det er mig, der får lidt skade i stedet for ham. Men rigtig, rigtig ærgerligt, at... Det var forsøg værd. Så kan jeg ikke gøre så meget mere. Jeg har for lavt liv og ikke noget mana, så jeg er ikke i stand til at gøre noget. Jeg går lige AFK 2 sekunder. Jeg skulle lige hjælpe min søn med noget TV, så nu er jeg tilbage igen. Så køber vi den her fantastiske medalje, og så går vi i gang med Iceborne Gauntlet. Jeg køber ikke altid Iceborne Gauntlet, men den er rigtig god, fordi den giver mig AP, hvilket øger min heal. Den giver mig armor, hvilket øger min shatter. Og den slower Taric er ikke den hurtigste på mappet, og derfor er slowen rigtig god. Desuden så kan slowen også hjælpe i forhold til min ADC, og specielt i forhold til, at vi også har en speed bonus. Så på den måde, så giver det ret god mening i den her. Og det giver mere mana, hvilket også er ret, fordi man kan løbe tør. Vælger at ud sig selv. Det er helt fint, fordi jeg er ikke ret langt. Og jeg skal være sorry, fordi jeg tager den der. Det var shatteren, fordi jeg giver for meget skade der. Det var, jeg gik efter at prøve at få den ind før Kalista, så hun bare lige var prægget til.
det går galt nogle gange. Det er lige et halvt sekund timing, jamen, forkert timing. Så virker det ikke, og desuden så på det her tidspunkt igen, er det heller ikke, altså det ene kill er ikke et afgørende, når sådan, det står 25-7. Så er det sent burde være holdspiller nok til at sige, det var ærgerligt, men det er helt i år. På det her tidspunkt, og specielt mod bots, altså, hvor det nærmest er lige gyldigt. Men jeg vil stå til at gå ud. Sådan der. Man kan vente dem ind lidt mere. Det gør meget. Det gør jeg kun, hvis vi virkelig skal have tårnet. Men jeg prøver at undgå det, og det gør jeg at med den begrundelse. At hvis der kommer noget bagfra, hvis der kommer noget uforudset, så er det rigtig rart lige at have de halvandet sekund ekstra. Så skal vi. Der var virkelig enige om det, hvor jeg kunne godt have tænket det sådan set. Det er sådan set rigtigt nok. Men jeg ser bare ikke nogen grund til, at man tager så tæt på. Og vi fik den ene. Så vi skal lige så godt vente. Sådan der. Det er bare taget. Jeg troede, han kunne nå det. Obo på ham. Ja, vi var ikke lige på tårnen her. Jeg kiggede lige den anden vej, så det var min egen fejl. Jeg kunne godt tænke en drage nu, tror jeg. Så det kunne være, at vi skulle gøre det. Ruby for vigor. Jeg kan ikke gøre det selv. Og Kalista, hun står. Hun vil pushe. Okay, hun vil bare afslutte. Ja, Sapphire så fedt da. Jeg vil ellers godt lige vise supporten, men ja, det er lige meget. Vi pusher bare, så vi kan komme ind og vinde. Det er også helt fair. Det, der så også er med bots, det er, at de er lidt lang tid om at opfatte, hvad det er, der sker her midt. Nu kan vi faktisk lave et push to win uden stor problem. Så Silvian var helt her nu. Ja, de er spredt ud af det hele, og de når ikke tilbage til at sådan rigtig kunne at stoppe os. De kan måske afgøre, altså gøre det på den måde, at vi ikke når en hippeton eller begge tårne eller et eller andet. Men det helt store kan de ikke gøre. De andre, de tager det andet tårn og kældet, og det er fint, så jeg opholder bare de andre. Det kan jeg også supportens rolle, det her med, og sørge for, at de andre, de har fået en agt i kampe. Så nu trækker jeg den her ud, så tager de et tårn. Og jeg når nemt væk herfra. Jeg har en clash over, og jeg er slet ikke nervøs. Og nu har jeg endda også min supportens speed. Så vi trækker bare. Og det er rigtigt, jeg får ikke assist og alt det her, men det behøves jeg heller ikke nu. Og det er vigtigere, at holdet kan gøre noget for det. Hvis jeg nu har haft mana, så har det her givet mere mening. Speed buff her. Hvis jeg har haft mana til min stun, så havde det været perfekt. Det har jeg altså ikke. Nej, det er sjældent. Det er sådan, det er. Shut up, Kåse. Ja, det kan være mig, det kan også være, det ikke er. Det er ikke helt til at vide. Det er en af de få problemer, der er med spillere her. Det er, at nogle gange kan tage et spil som bots så seriøst. Havde det været et almindeligt spil, ja, så er det rigtigt. Så er det ikke helt heldigt, at jeg har 4 kills. Men det, jeg prøver at undgå at få et almindeligt spil, men have, altså, det betyder ingenting, fordi vi alle sammen får hjælp.
det kan den alle sammen. Men der man virkelig har feedet for, det er der absolut ikke nogen af dem, der er her. Så. Så er vi bare det sidste tørn, og så skal vi lige færdig. Så det var sådan en hurtig introduktion til support. Går nok mest mod bots, men det virker også ellers. Vi ses næste gang.